Det er nærmest umuligt at have to kældepotte, skatter. Ja. Er det du også en lille kældepotte? Ja, du er også en lille kældepotte, er du ikke? Ja, det er du. Ja, det er du. Ja. Ja, så nærgående begge to. Ja. Sådan en lille kældefis. Du er sådan en lille kældefis. Jeg kan jo ikke lave videoer, det her. Åh, din lille... Jeg stopper lige videoen, Lux.